Hej, og velkommen til mit hjem her i Los Angeles. Jeg vil starte med at vise jer lidt rundt. Det her er game roomet, hvor man kan få et slag pool eller få noget at drikke i baren hos Sonny. Vi kommer herind senere og får det rigtig hyggeligt, når det er blevet mørkt udenfor og dejligt lys herinde. Det bliver super, jeg glæder mig. Velkommen til mit værelse. Det er ikke fordi, jeg har så forfærdeligt mange ting. Altså, jeg ligger og rejser frem og tilbage en del fra herfra til Danmark og hjemme og arbejde nogle gange. Så jeg er ikke så meget med. Jeg har lagt nogle billeder frem, som jeg måske synes, at mine gæster i aften måske kunne have det lidt sjovt med at kigge på. Nogle billeder fra, at jeg var lige heroverfra, da jeg rejste der. Så har jeg mit Logic setup på min MacBook og et lille keyboard, hvor jeg kan sætte nogle idéer ned rent musisk, hvis jeg skal få nogle forhåbentlig. Så det er det, jeg har her. Det her er så min stue, hvor jeg har valgt at sætte Martha Stewart på i dagens anledning, så jeg kan få en inspiration. Og køkkenet er her. Og jeg er ved at få rigtig meget stress på. Klokken er 2:10, og jeg ved, at gæsterne kommer klokken 4. Og jeg kan ikke lave mad, så jeg skal i gang nu. Det går ikke, det her. Altså, hvad sker der?